Goddag og velkommen til årets sidste udgave af spilprogrammet Det er Penge i Banken. Som et lille tip vil jeg lige tilføje, inden vi går i gang med spilforslagene. Jeg har lavet lige en skrivelse om, hvordan det er gået udsendelserne i årets løb, og har du ikke allerede læst det, synes jeg, du skulle tage at gøre det, fordi det viser, at programmet heldigvis lever op til sit navn. Det må vi så håbe, det gør igen i den her uge, hvor vi starter i Skotland, og Dundee United, der tager imod Ross County lørdag eftermiddag. Dundee er i brølende god form, og høvler kasser ind efter behag. De har vundet deres seneste 5 kampe, og har ikke scoret mindre end 4 mål i samtlige de 5 kampe, som de har vundet med en samlet målscore på 21-5. I kontrast hertil står Ross, som kun har fået 1 point ud af deres seneste 7 kampe, og har i 6 af de 7 kampe lukket mindst 2 mål ind. Tilbage i september der mødtes de med Ross som hjemmehold, hvor Dundee United vandt 4-2. Dundee United er ikke blevet dårligere i mellemtiden, og derfor tror jeg, det ender med hjemmesejr til odds 1,40 hos Sportingbet. Så bliver vi i Skotland, men tager til Edinburgh, hvor Hibernian tager imod St. Johnstone. Hibernian skiftede for nylig manager til Terry Butcher, den gamle engelske landsholdslegende, men 3 ligakampe senere har han stadig ikke fået en sejr. Lørdagens kamp er dog meget vigtig i forhold til at slutte i den top 6, der giver adgang til slutspillet i den skotske Premier League. Hibs ligger nemlig nummer 7, og nummer 6 er St. Johnstone, som de møder lørdag eftermiddag. St. Johnstone har 4 point mere og endda en kamp i hånden. Så taber Hibs den kamp i lørdag eftermiddag, er løbet om slutspillet sandsynligvis kørt. Men St. Johnstone har tabt deres 2 seneste Premier League kampe uden at score, og da de mødtes første gang i sæsonen med St. Johnstone som hjemmehold, vandt Hibs. Det håber jeg, de kan overføre til en hjemmesejr her, som jeg satser på til odds 204 hos Unibet, med den gardering, at indskud returneres, hvis kampen skulle slutte uafgjort. Og så slutter vi i Tyskland, hvor Nürnberg tager imod Schalke, og jeg vil starte med at drage en lille parallel. Den 18. oktober tabte Hoffenheim på hjemmebane til Leverkusen med det allerede legendariske spøgelsesmål. Det gjorde dem så indebrændte, at de ugen efter bankede Hannover 4-1 på udebanen. I 15 forudgående hjemmekamp havde Hannover altså kun tabt til Bayern München. Jeg tager chancen på, at Nürnberg kommer lige så indebrændte ud til hjemmekampen mod Schalke, for Nürnberg blev i den grad snydt af en linjedommerkendelse i sidste uges udkamp mod førnævnte Hannover, pudsigt nok, hvor de ellers lå til sejr, men i sidste ende måtte det nøjes med uafgjort. Nürnberg har ikke vundet endnu overhovedet i hele efteråret. Men det her det er sidste chance, og hvis ikke både det og den måde, de blev snydt på i sidste uge, kan gejle spillerne ekstra op, så er der ikke ret meget, der kan. De har vundet de seneste 3 hjemmekampe mod Schalke 04 med 3-0, 4-1 og 2-1. Derfor tager jeg chancen på 1-tallet til odds 3,5. Det var alt for den gang. Kan I have en rigtig god jul og et godt nytår. Vi ses en gang i det nye år.